Så alt det her, så vil jeg sige, at det har været med en stor fornøjelse for mig selv og for min bestyrelse, at have med det her arbejde at gøre igennem de 25 år, når det er sket. Og jeg regner med, at jeg vil nok ikke holde de næste 25 år, men jeg vil i hvert fald holde med. Men det er for mig, og forhåbentlig også for jer, en enormt stor dag, også for den her forening, og ikke mindst for Horsens Kommune, fordi vi jo fejrer en forening, der har gjort en, synes jeg, og det kan jeg godt sige på hele vejen af byrådet, en kæmpe indsats for Horsens Fjord, og som gennem 25 år har været en offensiv og allervigtigst en konstruktiv samarbejdspartner. For da Ren Fjord blev stiftet, så var der jo, tør jeg godt sige, som jeg kan kigge i historiebøgerne, enormt store problemer på en lang række områder i vores fjord. I fik skabt en forening, der arrangerede et hav af møder og konferencer med myndigheder og politikere i både Horsens Kommune og så sandelig også i Vejle Amt, hvor man mødtes, skabte personlige relationer og fik udvekslet synspunkter. Og I fik skabt en forening, der fik stort held til at påvirke hele udviklingen og tingene lige præcis gennem det, der er allervigtigst, konstruktiv og fornuftig dialog. Og for Horsens Ren Fjord, der er der heller ikke tale om kamp mellem os og dem. Det handler om at skabe samarbejde, og det handler om at skabe dialog med et stort vi som udgangspunkt. Altså, vi kan ændre tingene sammen. Jeg vil også lige nævne altså omkring det her, sådan set, som også borgmesteren var inde på, at vores dejlige fjord, så nu kan vi ud ved Hulsodder. Jamen, der har vi jo igen mange år kunnet hejse den blå flag, og det synes jeg, det er skønt, at vi er kommet til den målsætning. Det kan også lade sig gøre, og ligesom holde ved, at den blå flag, den bliver hejst. Og det håber vi også på i rigtig mange år fremover. Jeg kan godt være lidt bekymret, fordi den afværgeforanstaltning, som man snakker også om i selve lovforslaget, at det er jo, at man kan lave nogle afværgeforanstaltninger på grund af lusninger og forskellige andre ting, som det kan optage næringsstofferne. Det er bare ikke dokumenteret, at det har en virkning. De dokumentationer, som der var i 2014, betænkeligheder ved, om det kunne så vidt egentlig kan give lidt plads til en havdamme, de er ikke blevet forbedret. Der er ikke nogen dokumentation. Så derfor er jeg tilladt at udtale, også i aften. Der findes ikke nogen dokumentationer for, at så vidt egentlig, at det kan tillades at lave de store havdamme. Det kan bekymre mig. Det bekymrer mig særdeles, hvis man finder på at placere det i Horsens Fjord. Så er der altså som kommune, der bruger vi rigtig mange penge på at få reden, eller for at gøre fjorden bedre, så har vi altså ikke lyst til, at hvis der også skal komme en havdambro i den anden ende af fjorden. Det kan være meget, meget uheldigt. Så derfor har foreningen været god til at samle de forskellige interesseorganisationer til de her konferencer. Og det er jo så forskellige emner, der har været op. Alt fra skarver og muslinger og ålegræs over til arkeologi og klimaændringer, som Ole Pilgaard også lige har været inde på at nævne. Men også hvad fjorden bliver udnyttet til i form af fiskeri og havn og turisme har været nogle af emnerne. Og det er smart, at, som sagt, at foreningen har så fået inviteret dem, der har vidst noget om de her ting, for dem til at fortælle om det, og så på den måde ved at invitere de forskellige foreninger og skabe en dialog og en fælles forståelse for de forskellige problemstillinger. Så kan man så spørge, har det så hjulpet på tilstanden i Horsens Fjord?
Hvordan har den det? En anden ting, der så er sket i den periode, det er, at vi er gået fra ca. 2600 aktive landmænd til omkring 300 her i området. Så det er jo altså, det er gået noget tilbage, hvis man skal se sådan på det. Men jeg kom ind i foreningen her, fordi jeg har lært de meget spændende mennesker at kende, som sidder her, Egil Holm. Og nu har Kent lige nævnt det. Men han skrev en bog i 87, der hedder Alle taler om miljø, og alle kan gøre noget ved det. Og den var beregnet til 6. til 10. klasse. Du bad mig om at læse korrektur på den her bog. Faglig korrektur. Jeg satte på også komme en gang. Var det rigtige for andre ledige fagmand og har selv som forudsætning en ren fjord med en rig vandfauna. Derfor er det selvfølgelig også lidt af en sørgelig historie om fiskebestandens udvikling i fjorden, selvom der er små tegn på forbedringer i de senere år. For en gang kom en svenske opkøber til Snaptun for at købe sild om foråret. Og mange familier har haft deres udkomme af fiskeriet i fjorden. Især efter skrubber, ål, sild og morgenfisk. Men med fjordens tiltagende forurening i 1900-tallet har fiskeriet været en lang tilbagegang. Og indtægtsmæssigt var det jo andre erhverv, der trak. Forneden giver anledning til, at en lang række forskellige fiskearter kan trives, eller burde kunne trives i fjorden, hvis der er nok at leve af. Og fiskene æder hinanden, og de bliver selv et af de store marsvin på sæl, og der er talrige af fuglene i fjorden, som lever af fisk, hvis de ellers kan finde dem. Sådan kender de fleste skarven, sidder der og blærer sig med udbredte vinger, sort fugl. Og ja, holdningen var selvfølgelig dengang, og desværre stadigvæk i dag i nogle kredse, den skal fjernes. Den vi har her i vores område, det er mellemskarven, som er en race af skarven. Et fornemt latinsk navn, den hedder Phalacrocorax carbosinensis. Og så kan man jo igen blive glad, når man har sådan et fantastisk navn. Bestanden af skarven på vores ø toppede i 1991, og det officielle tal er 5.048 fra det år. Samme år som Ren Fjord blev dannet. Siden så er det bare gået ned ad bakke. Bestanden er rasket ned, og i 16 der var der 240 par. Det er det samme antal, cirka som der var i 1968. Og det sjove på den her udvikling er, at det tog altså 23 år fra 68 op til 91. Og det har taget 25 år den anden vej, at vi er på samme niveau. I 68 var der 250 par. Så kan man spørge sig selv, jamen, hvordan er det nu lige? Hvordan kan det være, at bestanden er gået tilbage? Og Kjeld var inde på en af tingene, det er det der med, at det er altså nemmere at bygge en rede på jorden. Det er meget mere energibesparende, i stedet for at flolle rundt op i et træ, hvor skibet falder ned hele tiden, inden det endelig lykkes at få etableret et eller andet, som kan kaldes en rede. Det kunne også godt være, at, som Jan nævnte, at fiskerimulighederne er for ringe i Horsens fjordområde, så var de i hvert fald markant bedre i 91, end de er i dag. Det kunne også godt være havørnens indtog på vores ø. Den vender jeg tilbage til lige om lidt. Og det kunne selvfølgelig også godt være alle mulige andre mærkelige ting. Vi kan jo ikke rigtig finde ud af, hvad skarverne egentlig tænker. Vi kan bare se, hvad de gør. De forsvinder fra vores ø.
Men fjorden har masser af gode oplevelser, og har jo så navnet fået de senere tid. Og det havde vi også i 60'erne, da jeg begyndte at bruge den, og fiskerbåde, hvor jeg skulle undervise mine elever i havbiologi. Så lagde jeg fiskerbådets natur, og tog ud og fangede mange spændende dyr. Men det forsvandt i 1971, så måtte vi langt længere væk for overhovedet på vinddyrene. Men min hovedbræt, de er kommet igennem. Nu er jeg egentlig elever. Jeg er egentlig fiskerbåde, men til gengæld bukker jeg altså fjorden.